Kender du vores nye Park Air High Performance føntørrer, som over 400 frisører bruger hver dag i salonen rundt i Danmark? Vores Park Air er en super letvægts føntørrer med meget high performance på luftstrømmen. Vi har en lille føntørrer, der vejer 295 gram. Den er digitalt styret. Alt hvad du har attachment foregår med magneter, så du har et næb, der kan dreje. Vi har 2 typer næb. Derudover har vi også en diffuser, som er super velegnet, hvis du har krøller, til at lægge krøllerne ind i skålen her og tørre dine krøller i håret. Bagpå har du digital display. Her kan du hele tiden se din temperatur og din hastighed på din føntørrer. Den giver ekstremt meget luft og tørrer håret cirka 50% hurtigere end en normal føntørrer vil gøre derhjemme. Og så larmer den heller ikke. 3,30 meter lang kabel på, varmebestandigt og knaldgod føntørrer til skarp pris. Klik på linket herunder.